Er den næste gang en bil eller et andet? Den kører så. Hør en bil. Ja, den kommer her. Oj. Nu har han bare en fordel, når vi kommer. Ja. Men jeg har to granater. Hvis du kan spotte ham, så smører jeg med en AFG. Han er på trappen, de er to. Okay, ja, jeg kan se ham. Prøv at finde en AFG bare over på huset. Ja, det gør jeg. Ja, begge to. Oh. Jeg sagde jo, at jeg er god. Der er en til, der er en til. Jeg er du, jeg har jeg ved at lave. Er begge en eller noget? Ja, men ej, men jeg skulle ikke. Så skulle det bare kun til os. Er du sikker på, at du så en? Yep. Hvor? Tom. Hvad er du på? Han ligger ned. Hvor ligger han hen? Oh. Han lå om på toppen. Han lå om på toppen. Ligger han oppe i rummet? Han er indenfor i huset. Nej, han er sgu da herude. Åh. Oh. Oh, ja. Nej, hvorfor så vi ikke ham der, mand? Han kom lige fra, hvor vi har været. Han kom bagfra, hvorfor vi... Jesus Christ, mand. Hvor mange er der nu? Åh, 200 lige nu.